Halløj og velkommen til. I dag skal vi simpelthen ind i noget creative, og så skal vi spille et map. Og grunden til at blive noget creative, det er, at det tager ikke så lang tid at optage som regel. Og det er pishamrende varmt lige nu. Det er også derfor, jeg har noget webcam på, for at sidde uden trøje på, fordi det er forfærdeligt varmt. Så det er noget, jeg synes fra. Og ja, jeg kan bare ikke holde til at sidde computeren så længe. Jeg har ikke noget aircondition eller noget. Jeg har en ventilator, men den kan jeg ikke til at puste for meget luft, fordi så går det i mikrofonen, og ja. Altså, hvorfor skal der spise så lort det vejr nu? Ja, det er faktisk godt vejr, men det er for godt vejr. Jeg kan bedre lide, når det er lidt køligere. Det er mere mig. Men vi skal spille et escape map. Og det er lavet af en person, som har lavet sådan noget, der hedder Garden Dropper, som jeg spillede for lidt tid siden sammen med Isco og Billy. Der går man. Escape game fra en space station. Når vi lavede en eller anden, der hedder... Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Lige meget. Det andet map, han lavede, det der dropper map. Det var mega, mega godt. Så jeg tænker da, at det her det er nok også udmærket. Nu må vi lige prøve at se. Kan man komme her? Det er blevet en fancy lobby det her, synes jeg. Og det er sådan et stort værelse. Nå, men er mikroskopisk. Ah. Okay, det er faktisk god mening. Men det er part 1, så der kommer vel en part 2 også. Måske en 3'er. Det kan være, jeg lige skal have mappet fra egentlig. Jeg er både på engelsk og på fransk. Fordi igen, det er en fransk mand, der lavede det. Han hedder Chupala og Kunstort op øverst. Der er mange, der spørger, om jeg ikke kan sætte koden ind, når jeg laver de her eller spiller de her creative maps. Det står altid øverst. Det er sådan en smart lille feature der. Kan man ikke bare starte game? Jo, det kan man. 3. En astronaut, der skal væk fra planeten. Planeten, skide godt. Chupajalf. Nå, okay, det er fordi, det er ham der lavede den sammen med nogen, der hedder Jalf. Og så det er samme sat deres navn. Okay. For en sådan en vaccine mod en virus. Okay, så vi skal egentlig bare fatte noget sådan en vaccine. Hvad gør man her? Man kan ikke vælge sprog i det her, eller hvad? Man skal bare... Nå, okay, så prøv på det. Okay, man kan ikke vælge sprog på den her. Choose your language. Okay, det kan man godt. Okay. Vi skal have engelsk. Det kan jeg godt lide, han laver det her. Han er dygtig til det der tekniske bag creative maps. Okay, starter om 5 sekunder. Au. Okay, jeg er lige vågnet. Og det er simpelthen min kabyste på et skib. Jeg ved ikke, hvad hedder det, for sådan... Der er låst. Det... Jamen, det er jo lidt træls, faktisk. Skal jeg så allerede... Jeg skal allerede være sneaky nu. min stemme. Det kan være, jeg skal her... Næh. Her måske. Ja, nej, okay, jeg troede lige. Jamen, op på sengen? Der kan man ikke være op. Noget med badge. Det står på stedet på fransk. Det synes jeg... Okay. Så det hele... Skal vi den vej, eller den... Vi skal nok den der vej. Det er vel bare de andre sådan... Igen, det hedder ikke kabyser. Jeg har ingen idé, hvad det hedder på et rumskib. Eller en space... sådan en rumstation hedder det. Okay. Og så skal vi vel... Der er sikkert også låst. Nej, det er det ikke. Der er simpelthen låst der. Og låst der. Og låst. Okay, så vi skal på en eller anden måde få låst dem her op. Hvad er det her? Kan jeg gøre noget her? Hvad fanden gør vi så det? Kan man skal tilbage her, eller hvad? Vi kom... Hvad er vi kom fra? Det var det. Okay. Den spændende herinde, måske. Og der er låst der også. Ja. Yeah. Og jeg tror, der... Er der låst alt det her? Vi må nok lige tjekke dem alle sammen. Jeg tror bare, der er låst over det hele. Gjorde det noget? Ja. Okay, jeg skal ind til raket. Kan jeg komme her og tage dem der? det går, man kan det faktisk. Ja. Jeg tror, man skal man have det her, man? Giv de point? De giver sgu point. Jamen, så må jeg heller lige tage dem. Tager vi lige igen. Okay, vi skal finde raketten. Jeg går ud for, at vi bare skal den her vej, eller hvad? Kan man komme herind, så er der så slås der? Nej, der er det ikke. Der er mange døre her. Og der er ikke andet. What? Okay. Så man skal ikke bare rundt og lede og finde en raket, eller hvad? Hvis jeg var en raket, hvor ville jeg så være? Det er faktisk et godt spørgsmål. Ej, pis. Vi spiller dart? Nå. Så prøver vi at gå ned under der. Ej.
Okay, jeg ved ikke, hvor jeg er henne mere, hvis jeg skal høre. Har jeg været her? Nej, what? Holy sh... Okay, der er låst selvfølgelig, og... Her er noget! Her er noget, det er noget det her. Nej. Jo. Er det raketten, jeg har fundet nu? Nej. Wait, what? Wait, kan man... Nå, jeg dør ikke, eller hvad? Hej! Det er Bob, det her! Han vil hjælpe mig igennem mit eventyr, Og hvis man... Okay, hvis vi ser ham på vejen, så skal vi komme til ham. Okay, så åbn døren. Hallo? Kan du lige... Gør noget ved dem her? Nej. Altså, han siger, at han åbner den for mig. Jeg synes ikke rigtigt, der sker noget. Kan jeg stå her? Jamen, for helvede, Bob. Hallo, hvad er det, jeg skal her? Bob er ikke til meget hjælp. Ah, der. Okay. Der stod der gå. Så skal vi åbne den nu? Nej. Er der flere steder? Skal jeg trykke gå her også? Jeg har lige trykket go. Skal jeg trykke gå flere steder? Ej, der sker noget. Nu skal jeg... Ja. Kunne du bare sagt, Bob? Down. Men det kan man ikke. Det er en stor raket, det der. Okay, så skal vi bare... Vi skal have en bombe. Det synes jeg er lidt voldsomt, faktisk. Kan jeg? Jeg håber rigtig meget, at jeg kan få en mere. Okay, der er sådan en beskyttelse ovenpå. Okay, vi tager lige på. Nej. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tænkte, det var en god idé, det der jo. Hvad hvis jeg dør? Så lige respawner. Pyha, okay. Skide godt. Jeg var da lige ved at være bange, jeg skulle til at starte forfra. Ikke noget sådan vanvittigt langt, men altså. Det var træls alligevel. Hej. Bump. Skal finde en kode? Ja, okay. Så skal vi bare ind i alle rummene, det gælder jeg på. Nå, her kan man... Okay, nej, nu er jeg fanget, eller hvad? Nej, okay, det var jeg ikke. Okay. Så er næsten ud fra, at man skal trykke nogle steder, så kommer de der numre op på den der skærm. Og så skal jeg skrive den kode. Men det er som, jeg ikke har fundet nogen af de der tal endnu. Ja, nej. Der var noget der. 56. Forsvinder det, eller skal jeg skrive det ned, eller noget? Jo, 56. Okay. Der var noget der. 99. Okay, så det er sådan nogle server racks, jeg skal lede efter. Okay. Er der noget heroppe, eller er det bare for, at man lige kan se raketten? Er det ikke den der raket, der var i sæsonen... shit. Hej med dig. I sæson 3, tror jeg. Hej. Addition, når man skal sætte hele lortet sammen. Jeg føler, at jeg kigger de samme steder hele tiden. Det kan godt være, at jeg lige skulle... Ja, kigge bedre efter. Jeg ved ikke... Jeg synes, jeg har været inde i lidt. Skal man... Nej, det er lukket der. Det er en stor knap, der er. Hvor... Altså, jeg håber ikke... Op og tryk på den, for den fanden kommer jeg derop. Der er den. Okay. Så mangler jeg to. Ej. Jamen altså. Jamen, jeg tror jeg lige starter for, jeg har ikke lyst til, fordi hvis den kommer langt, er det gider ikke. Jeg er lige lidt crazy. Hurtigt finder de der tre tal igen, og så tilbage her igen lidt, og så fortsætter bare som lavet, som der ikke er sket noget som helst. Og sådan der. Så har vi de tre igen. Så mangler stadig to. Og nu satser de på bokken, jeg kommer igen, for ellers bliver jeg så lidt mad. Og som jeg kan se, der faktisk er en timer på, men jeg har kun en eller anden time. Men det er mere en time og en storm, der er på vej. Nope. Wait. Der var noget. 41. Okay, så mangler jeg et tal.
Er det ikke den her? Kan man... Nej, det kan man ikke engang. Found it. 32. Så skal vi ud med matematik, og det er langt siden jeg har haft det, så det er det bliver ikke godt, det går ikke. 131. 149 plus 256. 2 5 6. Nej, har jeg regnet forkert? Ved du hvad? 31, 49... Åh, 246, for fan. 2. Sådan der. Matematik, jeg kan det. Interact. Start. Sige det godt. Skal jeg løbe nu? Skal jeg? Jeg ved ikke, om jeg skal blive... Åh, nej. Jeg bliver... Jeg ved ikke, om jeg skal løbe. Åh, nej. Jeg skal se, hvad der sker. Lyser noget. Oh, shit. Det er jo eventet i sæson 3 all over, det her. Det med, der lander sakke i et træ, og så er vi der, altså. Eller hvad? Yes. Og det skete også i dropperen, der fløj man også bare hævlen til. Go. Skal vi lige... Sådan. I'm on the moon! Altså, han er glad for animationer. Det skal han have. Det er også dygtig seriøst. Der skete noget der. Der er låst. Yes. Hej. Vi kommer snart til en planet. Men ud af gas. Okay, så skal ned i kælderen og finde noget gas. Er det gas? Det er da gas, det her, synes jeg. Der er også lås. Så får jeg et lås over det hele. Der må være noget rent dem her. Næ. Bob 2. Der er låst. Hvad er det, vi lige vil gøre ved det? Et chok-chok. Og det er det giver god mening. Det er en værktøjskasse. Eller om hvad eller andet her, jeg overser. Der er noget derop, tror jeg. Er det ikke? Her. Ja. Monies. Er det sådan en møntautomat? Ja, men kan man skal bruge en mønt? Nej. Ja, jeg har brugt en mønt. Hallo. Wait. Hvor blev min mønt af? Jeg kan så sjovt nok ikke se mit ansigt lige nu, men jeg ruller øjen, så døren bare åben uden, og der kom en lyd eller noget som helst. Altså, hvor fanden skulle jeg vide det fra? Nej. Altid til venstre. Shit, det er også op og ned. Det går, det bruger den der altid til venstre regel, det ved jeg ikke helt. Nej, okay. Det er hyggeligt, det synes jeg. Det er lige mig sådan her. Hvor det her, jeg kom fra? Nej. Det er bare fedt, det her. Det er dejligt. Det kan jeg godt lide sådan noget. Kan man ikke smadre? Nej, okay. Her. Wait, hvad jeg kom fra? Oh my god. Wait. Tog du ikke noget der? Næh, det er bare close døren, eller hvad? Jamen altså. Prøv altid til højre. Ja, altid til højre. Er det nu sted nu? Ja, det er. Okay. Okay, jeg troede lige... Så brugte 3 shards til en potion. Ja. Har jeg shards? Det er ikke dem, der jeg samlede. Nej, det er ikke dem, jeg samlede sådan. De der orange nogen. Ja, så... Bob. Hvor er det lige, at de der shards, de er henne? Jeg er glad for det lys her. Der er en shard. Okay. Så ligger de nok bare rundt omkring i det her rum, gemt. Og så er man skal tilbage. Kan man det? Det kan jeg i hvert fald ikke finde ud af. Så det håber vi ikke, man skal. Gemmer sig heller ikke inde i kasserne her, vel? Jeg tror hele tiden, det er en shard. Men det er bare... Det er det ikke. Næh, det lignede det, eller ikke? Hvad med her? Er det en shard? Der er et eller andet grønt der. Hallo? Det er en shard, det der.
Dommer. Oh, er det ikke en shard? Okay, jeg har taget den. Ja, der er sgu da en, der. Har jeg dem, eller har jeg dem nu? Det går jo, når det kommer, at man skal tage min rækkefølge. Det kan være, så skal tage den her nu. Sådan det er. Okay, man skal tage min rækkefølge. Hej! Det er min potion, den der. Og så skal det så for den på. Jeg kunne lige meget komme til at kaste den. Okay, hvad skal vi så her? Er der så låst her? Nej, det er der ikke. Åh! Luksus! Og vi skal ned i kælderen. Hej. Hej. Og mange. Jeg ved ikke, hvad nummer vi er nået til. Okay, så skulle der noget fuel hernede. 1, 2, 3. Hvad er det nu det for noget? En dør, der er låst. Der. 3. Nå, okay, så det er det sikkert også. Det er 2. Og hvor den sidste, den er herovre. Nej, det var en brændslukker. Her. Der var ingenting umiddelbart. Så prøver vi 2'eren. Der er flere døre. Fordi why not? Det er oven på hinanden. Det er også irrelevant, eller hvad? Okay, hvor... Altså... Han kan godt give mig et kort, hvor det er simpelthen... Altså... Det er fint nok, han sætter mig herned, ikke? Men... Jeg kan godt lige sige sådan... Omtrent, hvor den var henne. Ja, er det fuel? Det er sgu da fuel, det der. Der! Fandt den! Okay. Det er jo sikkert låst, okay. Så skal vi bare ud igen. Wait. Wait a minute. Jeg kommer her. Det er hele det gået i stykker. Hvad der skete? Døren, den er låst nu. Jamen altså, det skal jo heller ikke være nemt. Altså... Nå, okay, kom herind. Oh. Var det her, jeg kom fra? Nej, det var det ikke, tror jeg. Var det? Ingen idé. Der er jeg bare ved at ringe, okay. Sådan, kan jeg åbne for igen? Nej, det kan jeg ikke. Nå, sorry. Så er det bare med at finde ud igen, jo. Så det skal vi nok altid til venstre, for jeg tror, jeg gik altid til højre før, ikke? For at komme hen. Har jeg vundet nu? Okay. Hallo. Hej, nå der, hej, hej. Nå her. Start. Der er nogle numre ud siden, det ved jeg ikke lige, hvad det betyder. Shit. Hvad sker der nu? Wait a minute. For... Hvordan gør jeg det? Kan jeg... Hej. Jeg er ikke ved at dø nu, vel? Der kommer simpelthen mit ord. Ja, det er lidt småt. Ja. Jamen, han er rigtig glad for effekter ham, ja. Jamen, jeg går ud fra, at jeg skal bare vente på, at de her effekter de er færdige. Åh, nej. Er jeg død nu? Ja, jeg tror måske, at mit ord kommer tæt. Er den ikke? Jo, den tæller på. Er du nu? Er jeg i himlen nu? What the fuck? Det er faktisk et meget fedt map. Det kan jeg da godt meget godt lide. Så kommer der en toer. Hvis man subscriber til Shupala og Jalf på Instagram. Den kan I lige få der, og I kan lige få den anden der. Og så hvis I skal have mig på Instagram også, så er det kønne96. Det står også nede i beskrivelsen. Men tak for at se med på en lille video. Det var meget god. Jeg glæder mig allerede til toren. Det er faktisk... han er faktisk... først skal jeg spille hans map. Det er det, der dropper. Og altså, han er virkelig god til sådan det tekniske bag Crazy Maps. Det kan jeg virkelig godt lide. Nu kan man se nogle Hjalfes maps her. Og så kan man se, det er det der Garden Dropper. Nej, det er det ikke. Noget Deflon. Tak fordi I så med på den her video. Hvis du kunne lide den, smid den gerne et like og abonner på kanalen. Og så må I bare have en rigtig, rigtig god dag. Kan I have det godt, og vi ses. Hej.